har vi ramt 25 likes på de 2 andre videoer. Så nu skal vi til at spise dem her. Og som I kan se, så er ikke min søster med i dag. Men det skal nok blive sjovt alligevel. Så får vi lige åbnet. Og imens vi lige åbner, så tusind tak for alle jer, der har liket. Det er jeg virkelig glad for. Men nu har jeg fået dem åbnet, og det er sådan nogle... Det ligner sådan nogle brødkrummeragtige. Men lad os bare spise dem. Det er faktisk stærkere end de andre ting, vi har smagt. De har sådan en lille stærk eftersmag. Og så er det sådan, det er sådan noget hvad kalder man det? Noget melagtigt noget, de har puttet på. Så de er også lidt tørre, men ret stærke også. Jeg tager lige en mere. Og som I kan se, så er der ret mange der i. Det har en virkelig stærk eftersmag. De er stærkere end de der chips, vi har haft, og også stærkere end det der slik, vi har haft. Men det er ikke sådan, at det er sådan chili brænder smagagtigt. Det er stærkt, men ja. Så nu må vi se, om vi snart rammer de 50 likes, så vi skal prøve de andre ting, der vi viste i den første video. Og ligesom de 2 andre ting, kan det her også købes i normal. Så ja. Det er også en meget flot indpakning. -agtigt. Men jo, de er lidt stærke, men jeg tror, jeg rater dem 7. De er ret stærke, men ja, man kan godt klare det. Så husk at like den her video og subscribe. Det vil hjælpe os ret meget. Tak fordi I så med.